alle sammen, velkommen til den her video. I dag skal vi nemlig se vikingeshow, der hedder Skjold af Odins søn. Og vi glæder os rigtig meget til at se det og alt muligt. Og der er masser af ting, så vikingemarkeder og alle mulige andre ting. Og vi glæder os rigtig meget til at se, hvor det er. Jeg har set det før, men der så vi kun noget af det. Er det ikke rigtigt? Jo, det er det. Det var for sidste år. Nej, det sidste år. Var det ikke sidste år igen? Det kan jeg ikke lige huske. Det kan jeg ikke. Men jeg kan godt huske. Det er ikke så mange år siden. Ja, men velkommen til. Og husk at like og subscribe og abonnere på den her lille nuttede kanal. Nu er vi lige ved vikingemarkedet, og det er faktisk meget flot. Og vi skal nok tage nogle billeder af det. Har I husket at subscribe? Vi støtter kanalen virkelig meget. Og om 40 minutter, så starter vikingespillet. I kan lige se det der. Så ja. Der kan I se scenen. Så det er nemlig rigtig flot, og vi glæder os nemlig rigtig meget til at ja, det bliver virkelig spændende i hvert fald. Ja, det bliver virkelig spændende. Og hvis jeg har glemt, hvad det hedder, så hedder det Skjold af Odin. Ja, Skjold af Odin. Et eller andet værd, bla bla bla. Noget med vikinger at gøre. Ja, vi ses. Så vi ses. Hej. Så det jeg sagde, det er rigtig svært. Det er derfor, de larmer så meget. Ja. De ofre. Det ved jeg faktisk ikke. Vi bliver jo aldrig færdige, hvis ikke vi tager fat. Vi behøver ikke slæbe helt alene. Der er masser af folk. Hvor I at komme i vejen for Odins blod. Så kan de slås videre, når festen er afsluttet. Kan du huske, at Harald det sidste år, han skriger op til dem? De var så glade for sig selv. Og Harald brugte så mange fremmede ord, men der var ingen, der forstod, hvad han mente. Og hans skriger var noget af det mest bønske, jeg nogensinde har set. Det blev sat af bundeslægt. Og du har nok sat sin bundekoden. Jeg bestemmer dig selv. Der skal være 9 mand.
Og jeg ønsker mig en, der kan sejle et skib og bruge et sværd. Du skal være heldig, hvis du bliver gift med ham, der fælder træerne. Men du ender nok med ham, der lige akkurat kan vende plommen væk i vej. Asbjørn, hvad vil du gøre, hvis du selv kan bestemme din fremtid? Jeg går til min fars skov, Så er det nok ikke ham, du skal have igen. men nu kan jeg så ikke selv bestemme. Min næste bror skal i går, og jeg skal skifte mig til en gård. Min far har allerede fået en halvgammel enke. Hvem er stedet dig tilfreds med det? Mange gange før. Jeg har godt besked. Jeg har taget en kaffe på jorden. Og derfor skal du bære skjoldet sammen med Hilda. Arne, Tobi, Helge og Ulf bærer faktisk kisten. Bagefter kommer alle i andre. Er kisten ikke alt for tung for os? I dag kan I bære det. Det har jeg sørget for. I morgen kan I ikke. Nej, Frejs kiste kan ikke flytte særlig langt væk. Det er kun Odins udvalgte, der kan løfte den med én finger. Det kunne snart låsen. Måske ikke lige netop med én finger. Og det hjælper heller ikke at smadre låsen. Kun Odins skjold kan vise os, hvad der er i kisten. Skal du ikke være med i optaget, jo? Nej, jeg er voksen nu. Vi havde ikke behøvet 4 gange til at bære kisten, hvis du havde været med. Jeg kan godt huske, du bare kisten helt alene sidste år. Ja, men nu er jeg altså blevet for stor. Og jeg var altså på lille sidste år. Det var jeg også. Vil du fortælle os historien, Saskia? Ja, fortæl os, Saskia. Det er noget med et skjold og et lille barn, som er søn af Thor. Eller er det Odin? Det er Odin, der er hans far. Så må Frit jo være hans mor. Det vil sådan noget være brud, for det er en helt anden dag. Måske et lille stykke brød? Kan du sige nej til et kirsebær? Eller måske krydret fremmedvin? Din prøve er lige på trapperne. Men først er det børnenes tur. Saskia Bølge har altid lavet dette optog med børnene. Jeg fortæller nogle historier om spørgsmål, søn og Odin. Og historien er jo åbenlyst totalt i mig på. Ja! Jeg kan vel begynde.
unge pligtgravere. Og så ligger du stille denne gang. Jeg må erklære Hølvens dreng som vinder. Det godtager jeg ikke. Det er det forkerte udfald. Det skulle have været min kæmpe. Han skulle have Det er nu engang Stentor, der bestemmer på denne gård. Men det gør han ikke ret meget længere. Sig bonjour til mine nye venner, Hubert og hans kriger. Det er det, jeg siger. Det er rigtig svært. Jeg sætter et nyt sådan der. Hvis der var sådan et ret svært, så et nyt af Slæb mig! Ikke nu, dreng. Har der vundet denne opgave? Forræder! Vi har fuld kontrol over Stentor Skov nu. Undskyld. Hun? Hvad siger du så? Det bliver ikke mig, der vandt. Det var min historie, der var den rigtige. Mor. Nu brug din udvalg. Og måske kan det endda blive underholdende. Hvem ved? Stand, afleverer jeg skyldet. Hvad er du for et lille fjols? Hvordan skulle tro dagen over at kunne tage vores skylde? Efter den! Har du nu din rotte? Tag ham, min ven! Du mener hvem, mand? Tag ham! Jeg skal give dig møs. Og så et kærligt lille klap. Hurtigt! Forbyder vejen! Tag kun det, I kan bære! Sipper, hjælp Asbjørn! Kom så, venner. Så tager vi fat. Jeg kan godt klare det selv. Sikkert, men du skal kunne kæmpe igen en anden dag. Skynd jer! Den skal vi have her. Der er så meget. Vi gemmer det der, hvor Frank har taget det. Okay, gemme. Hvad er passeret? De overfaldet. De har taget byttet. Ja! Du mener, at de har taget kongens gods? Fortæl, hvem det var. De var mange. Rigtig mange. Ja! De havde ikke en chance. Nemlig med dusinkriger og med krigshunde og bjørne. En endelige
Genkendte I nogen? Jeg synes, jeg så den kriger, der skulle fjerne noget. Ja, det var ham, der skulle udvide. Ja. Så på dig, de usle forræder. De skal blive straffet. Lad os komme væk. De vil fandme fange om et øjeblik. Vent lidt. Det her er vores chance. Asger, vi gør det som sidst. Men skød, det er jo en fælde. Ja, men der er stor forskel på at gå i en fælde, så man har gennemskuddet. Eller ikke? Du har en kasse. Ja, denne gang skal ikke klæde som gårdfolk. Nej, det har jeg vist optaget. I stedet skal I. Og dernæst. Og så. Du kan lide det. Tak. Har jeg nogensinde fortalt dig, hvor de bliver forelsket i en klubber? Nej, det er klogt. Hvad siger du? Og en jeres mor eller nogle andre hovedøjninger. Jeg ved det godt. Det er da ikke tid til det. Lidt tid er der måske nok. Nej, du må vente. Nå, det er sødt. Ja, man skulle ikke skynde os. Jo, desværre. Randi, vent lige. Tak. Du skal ikke. Tak for et kys. Ikke det. Ikke kun det. Det er bare det, at der er noget, jeg gerne vil sige til dig. Ja. Overgiv dig, Harald. Aldrig. Til en sejr. Du skal dø, din lus. Henry! Fordi jeg kan give dig det tilbage, som du har mistet. En fremtid for din slægt, for dig og din datter. Nej, Skjold, det gør du ikke. Du mener, at du vil Gunda? Ja, jeg vil tage Gunda som hustru. Hun vil blive dronning, og jeres slægt vil blive forenet med min. Nej, Skjold! Kom, Randi. Du behøver ikke være her. Vi havde noget særligt. Du kommer aldrig til at glemme, at du svigtede. Ja, det ved jeg. Det var det nødvendige valg. Jarnerådet har kåret Skjold til konge. Længe leve kongen. Hip kom Skjold! Det er ikke passende. Din mor vil være så stolt af dig, knægt. Det er kong Skjold, Gunnar. Skal jeg lige vende mig til? Så sidder vi og ser vikingehistorier, det er mega fedt indtil videre. Så nu ser jeg lige lidt af det. Der er meget, der skal gøres. Ring Gud om hjerternes valg til hele landet. Jeg er Stentor, Sigrid, er der forråd tilbage. Vi mangler vist stadig en midsommerfest.
Og jeg skal vist både krones og giftes. Med glæde, kong Skjold. Må ikke vi finder noget i Haralds stemmer? For du er og har altid været kong Skjold, søn af Odin. Kong Skjold, søn af